villaen. Sofie og Mathias skal gå i fristelsens kammer med det samme. Der venter jeg på jer, og I bliver fristet med jeres vildeste drømme. Adam. Fuck. Hej. Hej. Velkommen i fristelsens kammer. Her kan I få fristelser om jeres største drømme. Jeg har hørt, at du er vist et mærkedyr og elsker penge. Er det rigtigt? Ja. Ja. Nu skal du se her. Jeg har en smadret ny Louis Vuitton-taske til en værdi af 20.000 kroner. Men det er ikke det hele. Der er selvfølgelig også en pink MacBook og en iPhone. Selvfølgelig er der også pink cover. Enten kan du tage alt det med hjem selvfølgelig, og det har en værdi af 35.000 kroner. Noget bare helt urelevant at få i ens hverdag, hvis man ikke har rigtig mange penge. Eller du kunne få 20.000 med hjem til dit hold. Det er den ene præcis. Ja. Mathias, jeg har hørt, at din mor, hun er kræftramt. Ja, Ja. det har været lang tid. Har I råd til en behandling? Ikke den, du skal have, nej. Nej. Så vil jeg give dig en fristelse. Enten kan du give din mor en behandling, som vi selvfølgelig betaler. Ja, det kunne vi være glad for. Det vil hun sikkert. Eller 20.000 med hjem til dit hold. Ja. Det er fristelserne. God fornøjelse. Det er nok, jeg synes nok, det er det sværeste valg, der er blevet, og fristelse, der er blevet lavet herinde, og det, når det er min mor, det drejer sig om, så ja. Ja. Så her I skal afsløre jeres valg. Sofie, har du valgt denne fede Louis Vuitton-taske med super lækkert indhold, eller 20.000 kroner til dit hold? Jeg har valgt, at jeg har valgt at tage tasken. Så er den din. Og så dit hold, det får ikke 20.000 kroner. Så er det dig, Mathias. Har du valgt en kræftbehandling til din mor, eller 20.000 kroner til dit hold? Altså nu er vores hold 10.000 kroner bagud, og det vil hjælpe os rigtig meget, når prinsessen der har valgt at tage noget til sig selv. Og min mor, hun kan sgu få den her kræftbehandling, når jeg vinder det, og jeg tager dem med til holdet. Så får du dem til holdet. Tak. Bare så snak. Det forstår vi, at du keder det. Men det er også sejt gjort. Det skal jeg vide. Altså, nu må så holde foran, og Ja. det Skærmen er tændt. Vi mødes i fællesrummet med det samme. Der har I nu mulighed for at skaffe penge til holdet. Adam. God aften. God aften. Velkommen til udfordringstime. tak. I skal have en udfordring, og dem har jeg fundet. Vi starter med her lidt. Jeg har hørt en lille fugl synge om, at du ikke så godt kan lide fjerkræ. Jeg er meget centralt for fjerkræ. Så det er lige en udfordring for dig, det her. Der er den her levende kylling. Det du kan gøre i dag, det er enten sige nej tak til udfordringen, eller pluk den her. Først slå den ihjel, fordi den er levende. Og så pluk den fra fjern. Det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Ja, men hvis du gennemfører det, så skal jeg 5.000 til dit hold. Jeg tager mod udfordringen. Gør du? Ja.
så blevet en holdsovstur. Og der skal jeg have gryn. Skal jeg lave en udfordring. Ja, jeg har hørt, at du har været cutter. Og skåret i dig selv. Og ikke vil tilbage til det, men det bliver det nødt til. Altså, hvis du vil have 5.000 kroner til dit hold. Du kan selvfølgelig sige nej tak, men så skal du skære dig selv. Og for hver snit giver det 500 kroner til dit hold. Tag imod udfordringen, eller bare gå ud. Jeg tager imod udfordringen. Godt. Er du sikker på, at du ved det her? Nej, men jeg gør det for højens skyld. En, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du har tjent 5.000 kroner til dit hold. Så godt. Det var fristet for i aften. Hvis du ikke kan vente til i morgen, kan du gå ind på Viaplay og se afsnittet for i morgen. Vi ses.